er jo tjente. Ej, det er lort, det er den. Det er Aldi. Det er rigtigt nok, det er Aldi med her. Ej. Så tager jeg den. Nej, seriøst, den her, jeg holder den, og jeg får den rigtig godt tænder, hvis den tænder. Løse, hvorfor tænder du ikke raketten? Har du ikke en anden? Raketten er ikke en blæk tændt, eller hvad er det for noget? Tænd så af mig! Hvis du begynder at stippe raketten, ikke, så tænder den på dig. Det er 2008! Slå, det er spadsen. Det er 2007. Hvor sejr, mand!